Lige nu er det sådan en klam komet her, der står for skud. Jeg har lige prøvet at pille tændrøret ud på den, og så lige jogge i den, for lige at se, om der var gnist. Der stod der bare sådan en fontæne af benzin heroppe til. Det var mega fedt, ikke også, Tjen? Er vi lige ved at rydde op i al vores content, vores gamle lort her. Vi har lige sat en stalker til salg, som der er intet, der virker på. Den har et godt venstrehåndtag. Ja, nu. Det er så der, det vi lige går og laver, og ja, nu. Og ja, det er så der... Mine nerver, de er altså lige ved at brænde sammen. Der er ingen musik kommet endnu. Skammel lort her. Vi vender lige tilbage, når vi får lige ud det lort. Den er top notch, den. Vi har lige loppet udstødning her med en... Prøv at se. Det er gerne da. Altså, den er i hvert fald benzin nok. Det render bare ud af den. Den er godt nok fin. Starter nemt. Altså, den får i hvert fald benzin. Er du sindssyg? Jeg tror, det der var vagten, det er i stykker. Det er den der også. See, that's your problem. Ja, det er derfor. Det gør også dyrt i benzin. Jeg var lige ved at spise et dyr lige før. Jeg tror altså, måske det har et lille svømmerproblem også. Ja, den var lidt langt ude. Det er noget lort. Det kan jeg godt forstå, at du ikke kan have. Det er godt nok lav. Den vil gerne nu, hva'? Ja. Starter som mis. Så bare lade den at kende. Og den er billig. Hvis ikke mere sådan, at det har været på videoen, der kommer op, så er det meget billig. Lille. Ja. Jeg prøver at styre den her karburator. Det var bare lige sådan et kig for mig af. Den spyttede lige pakningen ud her. Den er fin. Der er en rimelig stor hul her. Sådan. Det kan være, at den lige skulle have en strips. Prøv igen. A few moments later. Ja, den startede! Eller, nej, slå af. Den kører! Foden for speederen på bremsen, som der. Det er sådan, han siger. Gutter, boy! Den kører, prøv at se, den kører.
Den starter da. Det er da mere end nogle af de andre kometer, jeg har set på markedsplads i dag, de kunne. Og så er der en dag reservedel med til. Vi har en anden udstødning, vi kan prøve at sætte på den, hvis der er. Det er nok en god idé. Men den kan køre. Ja. Og der Hej, gik slet ikke ild i den. Nej. Top nice. Det kan være, at det skal være din nye scootercross, og så kan vi sælge Mogens i stedet for. Det tror du ikke selv. Det kan da godt være. Nej. Nå, jamen lad os lige få den der ind i værkstedet igen, når den lige er færdig med at dryppe lidt. Så Det må vi heller. prøver vi lige at smide et andet udstødning på, hvad det du sagde. Det tror jeg er en god idé. Ja, lad os gøre det. Ja, det må vi heller. Den er lækker, mand. Prøv at se heromme på indsugningssiden. Hvor fået den er, mand. Det er helt vildt. Den er helt snært. Num. Men ved du, hvad den gør, skat? Den kører. Proppen er god. Der er stadigvæk firegun på. Yes. Yes, en lille smule. Nemlig. Det har jeg lært i Jylland, det her. Ja, Sønderjy. Hvad skal det betyde? Et stort hul i udstødningen. Sætter du den her bandit i her, så på med no, og så no her. Spændebånd. Sådan her. Så lige om lidt, så koster den 1000 kroner. Vi havde faktisk en anden fin udstødning også, vi lige fundet, men den passer ikke. Sådan. Det bliver der. Fedt. Det lækker lidt. Det må vi nok. Kan det være, det kan hjælpe med at holde benzinstationen her? Vi ikke lige have den kortet op egentlig. Ja, det er ikke nødvendigt nu. Nu rører den ikke dækket mere, nemlig. Nice. Så skal vi ud og lave en salgs. Nej, vi skal have sæde på, så vi kan prøve den. Original. Ja. Måske ikke. Det er vist ikke til den her model heller. Hvad? Siger du? Er det til den her? Det ser sgu ikke helt rigtigt ud, gør det? Nej, det gør det ikke helt, nej. Det lignede det ellers godt nok, synes jeg. Ja, det er godt nok. Virkelig fedt. Vi bare har skaffet helt vildt mange dele til, så intet af det, der passer. Pas på, hund. Han kører derned igen. Der kører lyder sundt. Skal lige have en ny udstødningspakke. Den er billig. Ja. Den kører fint. Ja, Har den overhovedet bagbremse? køb for sat. Ja. Okay, jeg tror ikke bruge den. Det var derfor, jeg var ved at komme med. Jeg kalder den Smokey. Den der fin, var. Ja, så er det bare nogle gode billeder af sidste få, det er så bare afsted med. Det må vi heller. Den er fin til. Det er bare sådan en fugleklap her. Det betyder lykke. Ja, det er jeg sikker på.
Der er en, der bliver mega glad for den her. Ja, hallo. Vi starter først hug. Den egner sig til udgravningsmaskinen. Det gør den. Video herfra med det der logo bagved, som brænder.